No. Foregående rytter indkasserede 4 fejl i tiden 58,91. Nej, den kunne jeg godt få. Hvad fanden sker der her? Så nu er jeg ikke bare den finder mig ikke dårligt nu. Hun har faktisk lidt lange ben til, når den lige kommer bagfra. Så er det den der. Jesus. Så er hun nærmest springende. Så den fat dig nu for helvede. Nej, hvad laver du det? Næste rytter er Charlotte H. Linding på